rundt om hjørnet i ro og mag. Leger Bing med klodser i dag. Hej så Flop. Hej Coco. Hej Charlie. Jeg har nye tusser i min taske, og de kan tegne med glimmer. Og jeg har alle farver, men jeg kan altså bedst lide den lille. Vil du se dem? Åh, hvad er det, Bing? Det er klodser. Åh, dem kan jeg godt huske. Da jeg var lille, var de mine. Åh, må jeg være med, Bing? Men jeg skal altså bruge den klods som tårn. Åh. Er der ikke klodser nok til jer begge to? Værsgo, Bing. Den er til de to. Mange tak, Flop. Jeg vil lave en regnbue, og den skal starte med den flotte lilla. Lilla er min yndlingsfarve. Det tårn er næsten høj end dig, Flop. Er det næsten lige så høj som mig? Ikke endnu. Du skal bruge flere klodser. Og så er den mørkeblå. Yndlingslilla mørkeblå, blå og grøn og siden gul. Alle farverne, de må være i min regnbue. Her. Åh, så. Dit tårn er en smule ustabilt. Er det lige så højt som mig nu? Næsten lige så højt, Bing. Blå. Grøn. Og så god. Du skal ikke kigge på den, Charlie. Man skal bygge med klodser, ikke spise dem. Titteba. Det er altså ikke den rødes tur endnu. Rød skal være den sidste i min regnbue. Og jeg har kun nået til orange. Flot orange og så rød, ligesom solens morgenglød. Alle farver er at skue i min fine regnbue. Nemlig. Lækker grænet yoghurtglasur. Den her klatter til Sula. Og den her til Pando. Og den her til mig. Aha. Hvem kommer ellers, Flop? Coco og Charlie. Ja. En stor klat til Coco. Og en lille bitte en til Charlie. For han er jo en baby. Ja, det er han. Flop, Arma og Padgett. Her, Bing. Vil du ikke pynte med lidt frugt? Lækkert. Sula kan godt lide hindbær. Et hindbær til Sula er på vej. Der, Flop. Vil du lægge resten på, Bing? Ja. Kiwi til Pando. Aha. Vindru til Coco. Banan til Charlie. Og hvad skal Bing Kanin have? Gulerod. Værsgo. Gulerod er min livret. Ja, det er det. Hvad vil du have, Flop? Hvad? Jeg kan godt lide blåbær. Her. Et til mig. Et til Amma. Og her er et til Padgett. Den ser virkelig lækker ud. Skal vi ikke stille kagen over på kagefadet nu? Jo, jeg vil gerne hjælpe. Okay. Så. Forsigtig. Du holder i den side, og jeg holder i den her side. Er du klar? Yep. Parat. Og løft. Vi klarer det, Flop. Godt gået, Bing Kanin. Det er en dejlig overraskelse til vores venner. Bing, det er mig. Sula, jeg kommer nu. Jeg har lavet en kage. Goddag, Amma. Goddag, Flop. Goddag, Sula. Hej, Flop. Hej, Bing. Sula. Der dufter godt nok dejligt herinde. Ja, det er en kage. Jeg har lavet den. Jeg elsker kage. Ja, Sula er meget spændt på din kagefest. Ja. Og ved du hvad? Det er jeg også. Hvilken slags kage er det, Bing? Det er en overraskelse. Må jeg se den? Ja, den er ude i køkkenet. Men du må ikke sige det til nogen, Sula. Okay, Bing.
Hvad med Patty? Se, Sula. Wow. Det er min kage. Den ser lækker ud, Bing. Der er kiwi på, og gulerod, og vindruer. Og se, et hindbær. Det er til dig, Sula. Hvor? Her. Hvor? Her. Nej. Nej, Bing. Hurtigt, lav den igen. Okay. Kom så. Nej. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre, Bing. Nej. Den er helt ødelagt. Hvad handler alt det her kagehalløj om? Nej. Du Mille, det er godt nok en usædvanlig kage. Hvad skete der, Bing? Jeg vil bare rigtig gerne vise Sulens hindbærflop. Mm. Men så gled kagen pludselig af fad. Og så gik den i stykker. Alle kommer lige om lidt til min kagefest. Men vi kan jo ikke bare spise en ødelagt kage. Nej, det kan vi ikke. Hvem siger, man ikke kan spise ødelagt kage? Mm-hmm. Hvad er det allervigtigste ved en kage, Bing? At den smager rigtig lækkert. Ja. Nemlig, at den smager rigtig lækkert. Mm. Godt. Har I smagt den? Nej. Jeg vil gerne lige smage, hvis det ikke gør noget. Den smager rigtig lækkert, Bing. Nå. Det smager faktisk virkelig lækkert. Se, Sula. Jeg har fundet dit hindbær. Mange tak, Bing. Her, Bing. Nu er det blevet en rodekage. Der er rodekage til os alle sammen. Jeg lægger kagen over på jeres tallerkener, mens I går ud og vasker jeres klistrede hænder. Okay. Ja. Nu bliver de rene. De klistrede. Nu kommer de. Hurtigt, Sula. Nu kommer de altså. Vi må skynde os. Goddag, Coco. Her. Hej, Flop. Tak, fordi vi måtte komme. Okay, jeg glæder mig ikke, Sula. Der er klar til Charlie. Kiwien er til Pando. Hej alle sammen. Goddag. Hej. Jeg har lavet en rodekage. Wow, hvor lækkert. Det lyder godt nok lækkert. Hvem vil smage et stykke rodet kage? Jeg vil have et kæmpe stort stykke. Rodekage. Det er en ting for Bing. Og alle var helt vilde med den. Jeg er færdig med min juice. Færdig. Min er tom. I tre laver nogle interessante fløjtelyde med jeres juicebrikker. Padgett kan fløjte uden at have en juicebrik. Hvordan gør du det, Padgett? Først så spidser man læberne sådan her. Så tager man en dyb indånding. Og så puster man stille og roligt. Prøv igen. Spids læberne, dyb indånding og pust. Det er svært. Det er svært. Man skal øve sig, før man kan fløjte. Du kan godt fløjte, Flop. Ja, det kan jeg, Bing. Men ikke lige så godt som Padgett. Hun har en helt særlig evne til at fløjte. Hvad en evne? En evne er, når man er særlig god til noget. Padgett har evnen til at fløjte. Og Flop har evnen til at spille på en sansula. Har jeg også en evne, Flop? Ja da. Alle har en evne, Bing. Man skal bare finde den. Jeg har en evne. Jeg har evnen til at blæse i min snabel. Hør! Wow! Det vil jeg også prøve. Også mig. Jeg tror ikke, at vi har nogle snablevner, Pando. Goddag, Padgett.
God dag, Bing. Flop har en indkøbsliste med, og jeg skal hjælpe ham. Hej, Flop. God dag, Padgett. Hvad er det første på listen? Lad os se en gang. Det første er et kålhoved. Et kålhoved? Sådan. Mange tak, Bing. Godt. Vi skal også have 6 gulerødder. Dem henter jeg. Gulerødder. En. To. Tre. Jeg har 3, Flop. Godt. Så tager jeg nummer 4, 5 og 6. Gulerødder er min livret. Yep. Og de her ser lækre ud. Skal vi købe flere ting, Flop? Yep. Æg. Det her. Pas på, Bing. Ja, æg kan let gå i stykker. Okay. Godt klaret, Bing. Og det var det hele. Jeg har faktisk glemt én ting. Hvad? Noget lækkert til efter aftensmaden. Hvad for noget lækkert? Tja, har du lyst til at vælge, Bing? Ja, jeg er god til at vælge. Det der. Kan vi ikke købe det der? Så er du sød, Flop. Selvfølgelig. Gulerodsmuffins. Dem elsker jeg også. Den her er til mig. Og den her er til dig, Flop. Det er et godt valg, Bing. Nå, var det det hele? Ja, det tror jeg faktisk. Et kålhoved. Og 6 gulerødder. Og æg. Nej. Er der en revne i det her? Nej, det ser fint ud. Det var godt. Sådan der, Flop. Det bliver 38 kroner, tak. Ha' en god middag. Tak, Padgett. Nå, hvor er Bing? Kom så, Bing. Vi skal hjem og lave aftensmad. Ja! Aftensmad! Nå, der er du. Kom så. Lad os smutte. Farvel, Flop. Farvel, Bing. Farvel Padgett. Padgett. Farvel, Arlo. Flop, må jeg hjælpe med at lave aftensmad? Selvfølgelig. Det vil være dejligt. Goddag. Goddag. Jeg prøver at finde biblioteket. Okay. Du skal køre op for enden af vejen. Så skal du dreje til højre, så til venstre i lyskrydset. Og så ligger biblioteket på din højre hånd. Okay. Mange tak. Det var pænt af dig. Det var så lidt. Farvel. Farvel. Hvad er det, du har der, Bing? En slikkepind. Den smager af jordbær. Hvor har du fået den fra? Det er min. Jeg fandt den inde i butikken. Men betalte vi for slikkepinden? Nej. Jamen, hvis vi ikke betalte for den, er jeg bange for, at slikkepinden stadig tilhører Padgett. Må jeg beholde den? Nej, Bing. For det er ikke din. Hvorfor ikke? At tage noget uden at betale for det er forbudt, ikke sandt? Det hedder at stjæle. Jeg kan aflevere den tilbage. Ja, det kan du godt, men tror du, at der er nogle andre, der vil købe den nu? Nej. Jeg har jo slikket på den. Det har du ret i. Vi kan ikke aflevere den tilbage. Det var altså ikke med vilje, at jeg stjal den. Det må du undskylde, Flop. Det ved jeg. Hvad med, at vi går tilbage og taler med Padgett? Okay. Så kom med. Goddag, Bing. Goddag, Flop. Er I allerede tilbage? Goddag, Padgett. Goddag, Padgett. Det er okay, Bing. Det må du undskylde, Padgett. Siger du undskyld, Bing? For hvad? Jeg stjal en slikkepind, men jeg vidste altså ikke, at jeg stjal den. Og jeg har slikket på den. Okay. Skal jeg ikke lige tage den? Jo. Tak skal du have, Bing.
Du skulle ikke have taget slikkepinden, men det var meget modigt af dig at komme tilbage og sige undskyld. Åh, mange tak, Padgett. Godt så. Lad os lige betale for slikkepinden. Værsgo. Mange tak, Flop. Jeg har det. Jeg kunne jo betale for slikkepinden med den her. Oh, tusind tak, Bing. At sige undskyld, det er en ting for Bing. Må jeg spise min muffin nu, Flop? Yep. Ush! Åh, oh, Hibuti. Mange tak, Amma. Det var så lidt, Sula. Hibuti! Hoppeti! Vush! Hey, hvem har inviteret dig til kaffe? Det ser ud til, at Hoppeti gerne vil wushe udenfor. Der er mere plads dernede. Ja, og så kan den flyve helt op i luften. Åh, ja! Kom så, Sula! Det er okay, Bing. Jeg er lige heroppe. Ja. Nu skal det flyve hele vejen op til månen. Ja! Yeah. Hibberti! Hoppeti! Vush! Igen! Det skal virkelig være modigt for at flyve så højt op. Hibberti! Hibberti! Hoppeti! Hoppeti! Vush! Hibberti! Hibberti! Huh? Hvor er hun, Bing? Sula! Der er hun! Åh, oh, nej! Vær sød at komme ned lige med det samme, Hibberti. Jeg tror altså ikke, at hun kommer ned. Det er okay, Sula. Hobbiti er dygtig til at redde andre. Kom så, Hobbiti. Hibberti har brug for din hjælp. Hobbiti! Vush! Hobbiti! Kom ned! Jeg tror altså ikke, han kommer ned, Bing. Hoppeti! Kom ned! Hoppeti! Lad os hente Amma. Hun kan hjælpe os. Amma! Jeg kommer! Men Sula, det kan ikke lige at være op helt alene. Hvad handler alt det her wush-halløj om? Mm-hmm. Vi lavede, og det var rigtig sjovt. Ja, men så sad Hibberti pludselig fast i træet. Og Hoppeti wush op for at hente hende. Men nu sidder han så også fast. Det gør ingenting. Selv superhelte sidder fast nogle gange. Nemlig. Vil lige godt hjælpe os med at få dem ned igen? Ja. Selvfølgelig, Vivi. Men først har jeg brug for jeres hjælp. Kom med. Det er okay, Bing. Jeg bliver her hos Hoppeti. Okay. Jeg kommer. Mange tak. Tak, Bing. Okay. Nu skal I sørge for, at stigen står helt stille. Amma kommer nu, Hoppeti! Er de okay? Selvfølgelig er de det, Bing. Og de siger, lad være med at se så bekymret ud. Sådan. Nu kommer de. Hoppeti. Hoppeti. Tak, fordi du hjælper, Amma. Det var sørme så lidt. Mange tak. Hibberti. Hoppeti. Vush. Det er en gulerod. Der. Ja, de ens. Godt klaret, Bing. Okay. Her kommer en til. Den til mig! Den ved jeg, hvor jeg er. Der! Ja, der! I har ret. De er ens. Yeah! Yeah! Godt klaret, Pando. Jeg elsker tomat. Føj, jeg elsker gulerødder. Jeg elsker gulerødder og tomater og jordbær og broccoli og vindruer. Åh, Sula! Alt den snak om mad for Ammas mave til at knurre. Åh, nå. Hvem har lyst? Til frokost? Mig! Mig! Pando, se lige min nye madkasse. Hoppeti! Vush! Hey, Bing. Prøv lige at se min nye madkasse. De er ens! Se, Flop. De er ens. Ja, de er.
De er ikke ens. Wow! Se lige, Sulas. Er din madkasse magen til nogen andres? Nej, jeg har valgt at sætte klistermærker på den, så den ikke er magen til nogen anden madkasse i hele verden. Hvorfor står jeg herinde helt alene og venter på beskidte hænder, der skal vaskes, inden vi spiser? Kom så! Vi kommer! Kom så! Nå, jeg hører, at I drenge har fået helt nye madkasser. Ja, og det med hoppe til rush på. Og de er ens! Det er da løgn! Nej, Amme! Er du klar, Bing? Yep. Hoppe til rush! Pando, kan din det her? Ja. Okay, Bing. Kan din det her? Ja. Okay, Pando. Kan din så det her? Wow, det vidste jeg godt nok, jeg ikke kunne. Hoppe til Hoppetibush! Nå, det lyder som om I larmende hoppetifans ikke er sultne. Så skal jeg ikke bare sætte jeres mad væk? Nej, jeg er sulten, mamma. Jeg er altså også sulten. Flop er altså også sulten. Kom her, Flop. Jeg smører en bagel til dig. Tak, Amma. Det er pænt af dig. Tomater. Jeg vil have gulerodssandwich. Flop. Han er ved at få en bagel. Gulerødder? Jeg vil have en tomatsandwich. Ost. Nam, nam. Nej. Det er tomatjuice. Hvor er min gulerodsjuice henne? Det her er ikke min. Druesaft. Tomater. Gulerødder. Hey, du har fået min frokost, Pando. Nej, du har fået min frokost. Jeg vil have din her. Her, tag din egen frokost. Hey, her. Hvad er det her? Den er til dig. Nej. Hvad med den der? Hvad? Værsgo, Bing. Jeg vil ikke have den her. Jeg tror, at det der er min. Nej. Nu er det hele sammen. Og det her er din madkasse. Nej, det her er min. Det er min madkasse. Der hopper til vush på siden. Det er der også på min. De ens. Hey, Pando. Det her er altså min. Nej. Hvad handler alt det her hul om hej om? Hvad sker der, Bing? Pando har taget min madkasse, og han vil ikke give den tilbage. Nej, jeg har. Det her er min madkasse. Er du sikker på, at Pando har taget din, Bing? Ja. Ja, de ser også ret ens ud. Hvilken madkasse var der gulerødder i? I den der. I den der. Og hvem er det, der godt kan lide gulerødder? Mig. Jeg kan godt lide gulerødder. Så det der er din, Bing. Og det der er din, Pando. Min madkasse. Er vi nu helt sikre på, hvis der er hvis? Hvad siger du, Bing? Jeg er lige tvivl om, det her det er min, for jeg har sat klistermærker på. Må vi også få klistermærker? Ja! Yeah! Må jeg bede om klistermærkerne, Amma? Selvfølgelig. Her er de. Mange tak, Sula. Nå, hvem vil have et klistermærke? Mig! Mig! Må jeg gerne få det med raketten? Ja da. Bing, hvilket et vil du bede om? Vælg den med raketten. Nej, jeg vil vælge noget helt andet. Så det ikke er magen til dit. En frø! Kvæk, kvæk! Kvæk, kvæk! Au, fire! Kvæk, kvæk! Hop, hop, hop! Au, fire! Goddag, fe flodhest. Goddag, Hobbitie.
Han siger, at han kan lide din vinger, fee, flodhest. Nå. Ups. Ups. Bing. Undskyld. Vi kan holde en fest. Oh. Og du er inviteret. Og du er inviteret. Nå, han siger, at han gerne vil med. Kage. Mums. Oh, mums, mums. Vi skal først dække bordet, så kan vi spise. Nå, du skal sidde her, Hoppeti. Åh, her er nogle tallerkener. Nej, tak, Sula. Må jeg få den tallerken? Vær så god, Pando. Bing, der kan du altså ikke sidde. Jeg skal sidde her, fordi feflodhesten skal passe på Bulabalu. Han er nemlig lille. Åh, oh, okay. Lige et øjeblik. Man skal altså have en kop te først. Vær så god, Hoppeti. Det smager dejligt. Jeg har altså ikke hældt det i koppen endnu. Nå. Noget til dig, og noget til dig, og også noget til mig. Det smager dejligt. Mmm, det smager dejligt. Åh, og så er der dejlig kage til Bulabalu. Åh, han siger mange tak for kage. Nam, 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 nam. Hoppeti vil også gerne have noget kage. Ja, men så skal han også sidde pænt, Bing. Okay. Her, værsgo, Hoppeti. Mange tak. Nam, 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 nam. Og et stykke til mig. Nam, nam, nam. Det er en rigtig dejlig kage. Vush. Kunne du lide din kage, Bulabalu? Han siger ja. Åh, vil du gerne have mere? Ja. Jamen så værsgo, Bulabalu. Nam, nam, hey, nam, nam, nam. Hvorfor må Bulabalu få to stykker kage? Fordi han er meget sulten, Bing. Se. Men det er ikke fair. Hoppeti fik kun et stykke. Niu. Hey, det er Bulabalus kage. Bing, hold op. Nam, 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 det er din kage, Bing. Fush. Hoppeti er ikke længere velkommen her til min fest. Hey, giv mig Hoppeti. Han er altså ikke din. Nej, Hoppeti har været meget artig. Amma! Flå op! Yeah. Amma! Yeah. Bing, han skubbede mig. Sula tog Hoppeti og lagde ham i en kasse. Hoppeti var artig. Men du kan mærke det. Så. Lige et øjeblik. Hvad skete der, Pando? Bing tog et ekstra stykke kage til Hoppeti. Ja. Okay. Og så sagde Sula, at Hoppeti var uartig. Nå. Så derfor lagde hun ham ned i en kasse. Mm-hmm. Aha. Og så skubbede Bing Sula. Nå, ja. Det kan jo sagtens ske, at man bliver vred. Men det nytter ikke noget, at man skubber Bing. Og det nytter heller ikke, at man tager nogle andres legetøj. Jamen. Nå, hvad med at I to siger undskyld til hinanden? Hmm. Jeg vil ikke sige undskyld. Det vil jeg heller ikke. Nå. Hvor skal vi dog gøre alt den her vrede? Følg med. Kan I se de her skyer? Mm-hmm. Nå, du skal vælge en sky, Sula. Den der. Så er det dig, Bing. Okay. Den der. Okay. Nu skal I puste al jeres vrede op til skyerne. Kom så. Så puster vi. Det var bedre. Sådan. Bare bliv ved. Jeg vil gerne puste til den der lille ski. God idé, Pando. Ja, nemlig. Sådan. Så. Nu slap vi af med al den vrede. Farvel og vred. Du må undskylde, at jeg skubbede dig, Sula. Hoppeti siger også undskyld. Ja, undskyld, Bing. Og undskyld, Hoppeti. Det var flot. Bulabalu siger, lad os komme tilbage til festen. Ja! Yeah! God idé. Han elsker mig, Flop. Ja, det gør han. Og jeg elsker også ham.
Kan vi beholde ham nu, Flop? Beklager, Bing. Han er stadig ikke vores hund. Det er Chili. Goddag, Chili. Goddag. Det ser ud til, at han hedder Solskin, Bing. Men jeg vil jo gerne beholde ham, Flop. Han er min ven. Jeg vil ikke have, at han går. Det ved jeg godt, Bing. Hej med dig, Bing. Goddag, Popsi. Og goddag, Flop. Og goddag. Har I to passet på Solskin? Ja. Ja, vi har. Og Solskin elsker mig. Ja, det kan jeg se. Ved du hvad? Hun er Popsis søster. Solskin er en pige, Flop. Ja, det er hun. Dygtig pige. Popsi og jeg passer Solskin hver tirsdag. Jeg elsker hende. Ja, hun er en dejlig hund, ikke sandt? Men hun er også en lille smule fræk, når hun sådan render på eventyr alene. Det kilder. Du har hundetække, Bing. Ja. Yeah. Flop samlede hende som høm op, og jeg lærte hende at gribe bolden. Sådan her. Solskin vil kun lege med folk, hun rigtig godt kan lide. Har du lyst til at lege med hende i næste uge, Bing? Ja. Det vil jeg gerne. Sikke en god idé. Mange tak, Chili. Kunne du tænke dig at holde hendes snor på vejen tilbage til min isbil? Ja. Kom så, Popsi. Jeg skal lege med Solskin igen på tirsdag, Flop. Ja, du skal. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Og jeg er rigtig glad for Solskin. Sula og Amma. Hej så, Bing. Det er mig. Hej, Sula. Hej så, Bing. Det er mig. Goddag, Sula. Hvad? Goddag, Bing. Sula kan ikke høre dig. Se, Bing. Min ørevarmer gør alting mere stille. Alting. Undtagen Sula. Hvorfor vil du gerne have, at alt skal være stille, Sula? Hvad? Hvorfor vil du gerne have, at alt skal være stille? Hvad? Fortæl, Bing, hvorfor du har ørevarmere på, Sula. Jeg kan ikke lide larmende fyrværkeri, Bing. Min ørevarmere gør det mere stille. Hør. Stille. Højt. Stille. Højt. Stille. Højt. Dem kan jeg godt lide. Det er min Bing. Fyrværkeri! Wow. Hej! Se, Bing. Det er nok en super larmende raket. Wow! Derovre. Se. Over trætoppene. Jeg kan ikke se den. Hey, Flop. Lad os gå udenfor. Lad være med at åbne døren, Bing. Du lukker al larmen herind. Men jeg vil se raketterne. Nej, Bing. Det er alt for skræmmende. Jeg er ikke bange. Du er ikke ørevarmer på. Nej. Jo. Nej. Så er det godt, I små knaldraketter. Nu har jeg brug for ørevarmere. Lad os gå udenfor. Jeg bliver herinde, hvor der er stille. Det er en god idé, Sula. Jeg bliver også her. Okay. Kom så. Whoosh! Den larmede meget. Er du okay, Bing? Ja. Se, den der kan jeg godt lide. Er det så helt slut nu, Flop? Lad os vente og se. Måske kommer der en mere.
Bing. Der var et højt brag. Ben har brug for lidt ro. Det var for højt. Åh, stakkels Bing. Få det til at stoppe, Flop. Det tror jeg ikke, jeg kan, Bing. Men jeg har en idé, der kan gøre det mere stille. Det er okay, Bing. Der er helt stille herinde. Kaninen har brug for nogle ørevarmere, Sula. Nu kommer der en stor en. Lad os prøve dem her. Ører. Nu er alting stille! Bing, virker de? Hvad? Ja! Jeg tror, de grydehandsker virker. Uden tvivl. Wow! Bing! Se! Bing! Hvad? Det er okay, Bing. Kom bare, Bing. Det er en superraket! Men den er ikke for larmende! Det er jeg glad for, Bing. Oh.